Godmorgen. Velkommen til Sneuniverset. I dag er det en dejlig dag. Jeg skal give julegaver til alle mine kunder. Der er over 350 tilmeldt. Og klokken 9:15, det er frostvejr. Jeg har ikke taget 20 kilo på hen over natten her. Jeg har mange lag tøj på, for jeg skal stå i de næste 6 timer og sige hej til en hel masse mennesker. Nu går vi lige en runde her på gården, så på Appelgårdens juletræ, så I kan se, hvordan det egentlig er, inden der er mennesker. Kom med. Her bag mig, der skal der forhåbentlig om lidt sidde en masse børn og lave juledekorationer. Det er sådan, så kunderne kan hente et juletræ, og så kan de lave juledekorationer, og så kan de slutte af med noget varmt, dejligt gløgg. Går vi over og kigger på her bagefter. Det er de i gang med at producere. Nu tager vi lige juletræerne på den anden side. Der ligger juletræsplantagen. Fantastisk stort område. Der skal de ud og finde juletræ. Der er 1 meter, der er 3 meter, der skal komme efter dig. Man kan få så debatter. Her bliver det pakket. Herovre der får man en lige juletræsfod på, uden problemer. Og så er der halmland heroppe bagved. Kom, lad os lige gå her. Herinde er det jo meningen, at ungerne skal kunne bolde sig lidt og hoppe i halmballer. Det er jo de færreste bybørn, der i hvert fald har mulighed for at prøve det. Jeg har prøvet det nede på min morfars gård nede på Møn, hvor jeg har brugt rigtig meget tid med ungdom. Så der er et par kaniner, og det er det. Nu går dagen i gang. Vi skal ned og have en kaffe, inden alle de her mennesker kommer. Herinde i laden laver man juledekorationer. Herovre der får man udleveret en sav, og bagved der er der juletræer. Også nogle, der ikke kan være i bilen. Det er som regel den, man tager. Lykke af med skiverne, hvor man fryser og skal videre teksten. Tak. God fornøjelse med det hele. Tak. Se, Per, han har fået pakket en rigtig masse juletræer sammen. Ja. Og I fandt også at gøre det sammen med jeres mor. Det er mig og Fælde. Det var dig, der fældede det? Ja. Nå, det var afslutningen på dagens afsnit. Vi afslutter dagen med, at drengene her lige får en tur på en det er jo fuldt lovligt, ikke? Det antager vi, det er. Det er det ikke. Vi antager det godt. Vi ses, ha' det godt. Så, hvem skal ud og have en tur? Mig!